Okay. Filmer du? Ja. Hormonet FSH sætter gang i modningen af et æg fra en af ægstokkene. Det var cellerne i livmoderslimhinden til at dele sig, så de kan udvikle sig til en moderkage. Østrogen vil også lette adgangen for sædceller ved at gøre slimen i livmodermunden mindre sej. Når der er produceret en større mængde østrogen, vil det gennem blodet give besked til hjernen, hypofysen, om at frigive en stor mængde af hormonet LH. Og det her det kaldes positiv feedback. Den store mængde LH giver ligeledes gennem blodet besked til æggestokkene om at frigive det modne æg, og det sker en ægløsning. Og det sker cirka 14 dage efter begyndelsen af sidste menstruation. Så sker der det, at efter ægget har forladt folliklen, bliver folliklen til larve. Og det producerer østrogen og progesteron. Østrogenet får celledelinger til slimhinden til at fortsætte, og progesteronet giver signal til de yderste celler i slimhinden om at begynde en produktion af slim, der skal få et befrugtet æg til at sætte sig fast. Var det ikke det? Nej. Menstruationscyklusen afsluttes med, at cellerne i det gule legeme dør. Og dermed sænkes mængden af østrogen og progesteron. Og resultatet det er en blødning, når de inderste celler slipper deres forbindelse til livmodervæggen, og ukarne, der er vokset op i slimhinden, brister. Det er så godt.